Jeg hedder Gus Hansen, og jeg har vundet millioner på at spille poker. Jeg blev introduceret til poker i Californien i 1993 og blev fuldtidsprofessionel i 1998. Siden jeg gjorde min entré på den internationale pokerscene i 2002, har jeg vundet 5 af de største turneringer. 3 World Poker Tour titles. Den første, Poker Superstars Invitational og Aussie Millions. Min spillestil er frygtløs, uforudsigelig og hyperaggressiv. Min tilgang til poker er matematisk og analyserende. Skal jeg lære dig hvordan? The Player er mit pokerunivers. The Player giver dig de seneste nyheder fra mit liv rundt omkring i pokerverdenen. På The Player får du adgang til mine idéer og tanker om poker. Hvad enten du vil have begyndertips, avanceret pokerstrategi eller konkrete råd til at forbedre dit spil, så finder du det på The Player. The Player er din informationsplatform, hvor du finder alle nyheder fra pokerverdenen, turneringsreportager og ikke mindst et forum, hvor du kan stille spørgsmål til mig og udfordre min pokerfilosofi. Vi ses på theplayer.com.